Til Manse fra mor og far, farfar og Dorte. Og et stort tillykke med de 10 år den 5. januar også. Der kan det med være meget sjovt. Så, værsgo. Ja, det er chokolade. Du hed Manse, da du var lille. Det ved du bare ikke. 64. Er det optaget eller hvad? Jeg tror, det er til det. Det ved jeg ikke. Det er nye støvler, det er vinterstøvler. Rundstøvler. En hel computer. Du skal åbne den foran. Åbne den foran. Heromme med far. Hvor meget den lige kostet? Det er lige meget. Det spørger man ikke om. Men hvem var det fra? Det kan jeg ikke huske. Det er sådan noget, jeg er god til at glemme. Okay, så prøv lige at høre. Det er fra mor og fra far og fra farfar og fra Dorte. Og det er også din fødselsdagsgave fra os. Hvorfor er det også det? Nå, fordi den er så dyr. Lige præcis. Hvad er det, du har fået? En gamercomputer, eller hvad det er. Ja, det er det da vist. Så kan vi jo prøve at gå hjem og sætte den til. Ja. Men du skal selv bære den ud i bilen. Det kan jeg ikke. Så tror jeg, den går i stykker med det samme. Ja. Kan du finde en gave mere? Ja. Det er bare flot. Det kan det.